Man er ude midt i en ørken, og der er springvand og masser af lys. Det er lidt ulogisk i en ørken, men det er... Altså i virkeligheden synes jeg jo, at Las Vegas nærmest burde være det første af de nye 7 vidunder, fordi det er helt ekstremt bud på, hvad vi mennesker kan skabe af form uden indhold. Jeg synes, at Las Vegas er et kunstværk. Jeg synes, det er en installation, som har den effekt, eller har den omstændighed, at den ikke kan betragtes. I det øjeblik, man betragter den, så forsvinder den. Man kan kun opleve Las Vegas ved at deltage i præmissen. Jeg hedder Michael Carøe, og jeg er, man kunne kalde det entertainer, man kan også kalde det sanger, man kan også kalde det skuespiller. Man kunne også tillade sig at sige selvstændig næringsdrivende i underholdningsbranchen. Det vil sige, at jeg laver det, nogen vil betale mig for at lave, og helst også noget, jeg selv synes er sjovt. Jeg er uddannet fra Statens Teaterskole nu, og en ven har fortalt mig, at jeg på et eller andet tidspunkt har sagt, inden jeg kom ind på teaterskolen, at jeg mente, at det at blive skuespiller var den korteste vej til at få sit eget band. Jeg kan ikke huske, at jeg har sagt det, men hvis jeg har sagt det, synes jeg, det er ret vildt, for det var faktisk det, jeg gjorde. Da jeg gik på teaterskolen, var jeg 100% sikker på, at jeg skulle ud og spille teater, helst på et af de storkøbenhavnske teatre. Og hvis det ikke kunne lade sig gøre, så skulle jeg nok til Odense, Aarhus eller Aalborg. Og hvis det ikke kunne lade sig gøre, så skulle jeg nok ud på turné, på turnéteater. Og hvis det ikke kunne lade sig gøre, så skulle jeg nok finde på et eller andet foreningsprogram, som det blev kaldt på det tidspunkt. Og det vil sige sådan noget 4-månederholdning eller et eller andet. Jeg lukker at min arv. Det er det, jeg lever af. Altså nu er det mit arbejde, så det vil sige, at jeg skal jo for tid til anden udkomme med et eller andet, for at jeg kan tjene nogle penge. Det er et aspekt af det. Fordi de ting, jeg foretager mig nu, kan ikke være statsstøttet. Jeg har Teaterrådets skriftlige erklæring af, at jeg ikke er teater i teaterlovens forstand. Så, hvordan føles det? En krydsning mellem en befrielse og pisfornærmet. Så kører vi. Jamen, jeg har en god fornemmelse af det her. Jeg har en god fornemmelse af det. Men det er jo ikke altid, det er nok. Sådan der. Slask. Personligt, ikke? Så mener jeg, det er knivskarpt. På et tidspunkt fandt jeg ud af, at jeg for noget tid siden havde fået opbygget sådan en toilethylde, hvor der var flere ting på end min kones. Og det magtede jeg ikke. Og derfor gik jeg over tilbage til den gode gamle Nivea, en hver mand sjælper. Dur til det hele. Så også i håret. Bam, så er det kørende. Der, hvor vi så holdt fast i det metroseksuelle, det er til lige at tage toppen af den der psoriasisrødme. Må jeg anbefale Joe Blasco Red Neutralizer. Og det er min farve. Og jeg har prøvet at søge, jeg tror det er et finsk firma, der er også en afdeling i London og i USA. Men jeg kan ikke få dem til at lave det, fordi der er åbenbart for få mulatter med psoriasis. Der er ikke nok til at opretholde en hel produktion. På et tidspunkt skete der det for mig,
efter jeg i noget tid havde arbejdet sammen med Peter Kjær og Mads Kaiser i den trio, der hed Plat tilbage i 80'erne, at vi havde lige en pause, og så skulle jeg lave noget selv det efterår. Og så tog jeg op i et sommerhus, fordi jeg tænkte, nu skulle jeg lave noget stand-up. Og så havde jeg taget mit Superstar Is keyboard med, sådan ved at spille selv tingene der. Og så sad jeg deroppe i et mørkt sommerhus nogle vinteraftener en uges tid. Og så pludselig så fandt jeg ud af, at det der stand-up, at jeg hele tiden bare sad og skrev for at lyde som stand-up-komiker. Der var ikke noget rigtigt udtryk. Så indimellem, når jeg blev sur, så sad jeg bare og spillede nogle forskellige sange. Sådan enfingeragtigt, og så spiller hele orkestret jo på det der keyboard. Og så pludselig gik det op for mig, at det var det, jeg kunne, at det var det, jeg vidste noget om. Det er festens anatomi, og altså mormors 60 års fødselsdag, og jeg ved, hvor lille forskellen er til Novo Nordisk store fest, eller jagtmætter på slottet. I sin struktur er det samme. Jeg tror, jeg havde opgivet at være et geni. Men jeg vil ikke sige, at jeg havde ikke nødvendigvis opgivet, at jeg var kunstner. Men så fandt jeg ud af, at det var egentlig uinteressant for mig, fordi det var jo noget, nogen kunne vurdere. Fordi i virkeligheden handlede det om, at jeg fandt ud af, hvor er jeg i balance med mit eget udtryk. Og det var hårdt at erkende, at det var en Superstar Is-musiker. Men ud af den erkendelse, ud af den sandhed, kunne jeg bygge alle de ting, jeg havde lært ved at være skuespiller, spille på Det Kongelige Teater og gøre alle de forskellige ting. At lægge alle de kvalitetskrav, der er fra de her finkulturelle ting, ind over det at være en almindelig underholder til en 60-års fødselsdag eller en firmafest. Og det er faktisk det, at hele... Det er det, der blev fundamentet i hele det, der blev til alt det her Sinatra Las Vegas entertainer noget. Come fly with me, let's fly away. If you could use some exotic booze, there's a bar and fun, baby. Come fly with me, let's fly away. Come fly with me, let's float down to the moon. Jamen, god eftermiddag, og det er jo en stor fornøjelse at være blevet inviteret hertil igen. Det er jo, nu kan man godt se, det er en tradition. Nu er det 4. gang i træk. Og bare lige for en sikkerheds skyld skal jeg lige høre, det kan godt være, at det virker lidt rockagtigt på jer, men jeg skal bare lige høre, jer der er her for første gang, prøv lige at lave noget larm. Jer der har været her tidligere, lav lige noget larm. Modtaget. Robert, det vil sige, at der er tilbagevendende kunder. Det kører pisse godt for din lille butik. Altså man kan sige om skuespillet, altså klassisk teater har jo den detalje ved sig, at der er en fjerde væg. Det vil sige, at de optrædende ikke må se på publikum. Og publikum må ikke se de optrædende i øjnene. Og det har jeg altid, dengang jeg spillede teater, synes var så mærkeligt, for der sker jo nogle gange det, når man står på scenen, så kommer man ned og kigger. Hvis man så fanger blikket af en publikum, og så kigger vi begge sådan skræmt væk. Og det har altid undret mig, og jeg synes, det virker sådan lidt forstilt, når vi nu er i det samme rum, at vi ikke må anerkende, at vi er i det samme rum. Las Vegas har jo bare været en inspiration, sådan en tematisk inspiration for mig, fordi i virkeligheden handlede det for mig om at prøve at se, inden for de økonomiske rammer, jeg havde, hvor stort kan man tillade sig at folde et eller andet udtryk ud. Og der synes jeg for mig, at det har handlet om at prøve at lave en overenskomst med de publikummer, der nu måtte være en aften, at jeg har lov til at være den, som giver dem ret til at opleve det her, som om, at det var et Las Vegas show, fordi det er det jo ikke. Altså, det er jo ikke i nærheden så stort som nogle af de store shows, der er derovre. Tusind tak skal I have. Så nu sagde det alle sammen var dansmusik. Det vi nu skal have er faktisk seriøs dansmusik, altså sådan at vi er helt over i latino-stil. Altså så hvis nogen har brug for, og nogle gange, det kan jo godt, hvis man skal modvirke for eksempel altså slidte hofter og sådan noget, så kan det godt betænke sig at lave
Altså, og det er jo ikke fordi, jeg siger, at I skal gå op og danse nu, men man kan godt, jeg ved godt, det selv er fjollet, man kan godt arbejde lidt på stolen med det. Det kan man sagtens. Så kan man se, hvis det føles rart, og sådan, så kan man lige prøve at se sådan noget. Fordi... Jeg vil tro, langt det meste af det er tekniske færdigheder. Det vil det jo altid være, tror jeg, for en hvilken som helst kunstner. Så vil det være et kvantum tekniske færdigheder, der skal til. Og så er der jo også væsentligt en historie, eller hvad man nu vil med de tekniske færdigheder. Og så er der måske i sidste ende det, som du så kan kalde charme eller aura, eller hvad der nu måtte være, som jo i sidste ende vil være en smagssag. When marimba rhythm starts to play, hold me close, make me sway, like a lazy ocean hugs the shore. Hold me close, sway me more, like a flower bending in the breeze. Bend with me, sway with ease. When we dance, you have your way with me. Stay with me. Har du uldstrøjer på dig? Mm. Så tror jeg, det er sådan en, vi skal have nu. Dear, but my eyes will see only you. Only you have that magic technique. When we sway, I go weak. I can hear the sound of violence long before it begins. Make me feel like only you know how. Sway me through, sway me now. Dancers may be on the floor, dear, but my eyes will see only you. Only you have that magic technique. When we sway, I go weak. I can hear the sound of violence long before it begins. Make me thrill like only you know how. Sway me smooth, sway me now. When marimba rhythm starts to play, dance with me, make me sway. Jamen det er, jeg synes jo, men det er jo generelt holdning, jeg har. Altså jeg kan godt lide, at mit liv svinger. Altså at det ikke er abrupt og for tungt, men at det glider derhen af i et godt flow. Altså sådan, at jeg vil opvokse sådan, så jeg har en relativt let gang på jord. Derfor kan jeg selvfølgelig godt blive ked af det og ting og sager indimellem, men jeg synes, jeg har let ved at se lys på tingene. Og i forhold til swing, jeg kan give dig et eksempel, men det er jo ikke nødvendigvis bare swing, men citatet, "It don't mean a thing if it ain't got that swing", er rigtig godt at bruge til folk, som du ved, at her i Danmark har vi det ofte med at klappe 1 og 3. Så man siger, "It don't mean a thing". Det er ikke så smart. Så det man skal huske, det er, at hvis man synger "Don't mean a thing" og klapper samtidig. Hvis du klapper på don't. It don't mean a thing. Det er allerede bedre, "It don't mean a thing". Altså, det er en meget simpel måde. Hvis du klapper på don't. Det sker i ny og næ i alle genrer og alle områder, at der dukker et geni op. Men jeg tror, det er relativt sjældent. Og så er der nogle mennesker, der er helt umulige, og indimellem det
der ligger størstedelen af alle os andre. Og alt det, som vi i denne her mellemklasse, eller hvad man skal kalde det, den er rimelig bred, den her mellemklasse, der tror jeg, at det meste udvikling og de fleste paradigmeskift kommer på grund af manglende kompetence. Jeg tror, at punken er opstået, fordi at nogle mennesker havde en stor vilje, havde noget, de ville, men de spillede ikke helt så godt på guitar, som en eller anden stor rock-guitarist-helt. Så derfor opstår der et andet udtryk. Det kan også godt være, at nogen omkring rappen, hvis de havde kunnet synge, så er de måske sunget, i stedet for at lave spoken word på den måde. Jeg tror, at der ofte er at mange af de ting, som vi bagefter kanoniserer som kunst, er startet med et udslag af for lidt kompetence på et givet område. Og det tror jeg også, man vil opleve i billedkunst og så videre. Det vil sige, at hvis, nu ved jeg ikke, hvor meget I kører efter mesterlærer derinde, men det er klart, at hvis man var pissegod, som altså asiatisk god til at kopiere, så vil man jo så vil man gøre det samme som ens mester. Og det asiatiske genibegreb er jo, at den, der kopierer bedst, er den bedste. Men herhjemme, eller i den vestlige verden, der har vi et originalt genibegreb. Og det vil sige, at alle jagter gør noget, som ikke er gjort før. Men jeg tror, at det at forfølge, hvis man har en vilje, hvis man har et udtryk, og så trykker igennem, så opstår der et eller andet. Og det er den måde, jeg selv har arbejdet på, hvor jeg sådan set gik i gang med at gøre de her ting, jeg gør nu. For jeg rigtig kunne dem. Jeg kunne dem nogenlunde, og jeg kunne dem nok, og kunne tilstrækkeligt mange, hvad kalder man nu en tryllekunstner, misdirection, altså for folk til at kigge andre steder hen, for at skjule de ting, jeg ikke er så god til. Så jeg sender mine kompetencer i det stærkest mulige lys, og mine udviklingsområder i det dunklest mulige lys. Og det har gjort, at jeg har fået lov til at arbejde med det her fag, så længe at jeg rent faktisk er blevet god til det, jeg foretager mig. Og jeg kunne blive så god til... Jeg var på et tidligt tidspunkt klar over, at jeg havde ret til at stå på en scene. Så jeg behøvede ikke undskylde for mig selv at stå på en scene. Det har taget noget længere tid for mig selv at acceptere, at jeg var sanger. Og det ved jeg er nu. Spørgsmålet er, hvor god sangeren kan blive. Og det forløb, det stopper aldrig. I Sinatras repertoire er der én sang, man kan spille, så alle ved, at nu er det slut. And now the end is near, and so I face the final curtain. My friends, I say it clear, I state my case, of which I'm certain. I live a life that's full, I travel each but every highway, what? And more, much more than this. I didn't mind. It's the girls. Away. Yes, there were times I've seen you when I've been on more than I could chew, but through it all there was doubt. I ate it up and spit it out. I faced it all, and I could
I'm a fool for the rule. Cause the name of the game is if you can't fit the frame. Who's to blame? Just stick to the flame in your heart from the start. I ain't my goddamn tear you apart. Get up and at it today. Say, hey, I won't stay in the stream, but my dream is in the drift in the stream. I know it is called, it took a strong from a song. But we all get a call to hear us skating along. I admit it's considered just a ugly wank. But you know, I got a man to back to pull out. Okay, it's a hot play. I do like blue, I say I do. Yo, I do. I do it my way, swear my way, hey. For what is a man? What has he got? If God himself, then he has what? To say that things he truly feels can never wait. I wanna live the record show. Og så, mine damer og herrer, vil jeg gerne have lov til at sige tak på vegne af mig selv, Big Bandet, Roker og disse 3 fantastiske piger, som er med på lige at gå ind og jamme denne her. We did it all! Tak for det. Håber at se jer til næste år.